Hej alle sammen. I dag vil jeg fortælle om nogle bøger fra 7. til 9. klasse, og den første jeg fortæller om er denne her, Den forsvundne gudinde, Brændt jord af en, der hedder Karen Ravn. Her møder vi en højelver, og han hedder Patel, og hans venner kastes ud i en blodig krig, da menneskene indtager deres land, Kihertas. På kort tid så ændres Patel fra at være en almindelig bondesøn til at blive en frygtløs general. Han møder både kærligheden og får skabt nogle nye venner og fjender for alle dem, der holder af klassisk fantasy. Næste bog er denne her, der hedder Sommerstormen, af en forfatter, der hedder Siri Enoranta. Her der møder vi den 13-årige Andrew, som skal med sin far, der er psykiater, ud til familien Roys sommerhus. Her skal han prøve at nå ind til familien Roys lunefulde teenage-datter Penelope. Hun har været igennem nogle traumatiske oplevelser. Andrew han bliver tiltrukket af den her velhavende familie, der også er magtfuld, og han lærer, at alting er ikke som det ser ud til at være. Den handler om venskaber og loyalitet, gruppepres, og hvor meget alting en sommer kan ændre. Næste bog er den her, der hedder Splinter af lys, af en forfatter, der hedder Caroline Ørsum. Og den handler om pigen Astrid, der forlader Bornholm, fordi der er mange ting, hun prøver at glemme. Det er især tabet af sin bror, og hun tager nu rundt på må få og møder tilfældige mennesker i sin søgen på bare at glemme og forsvinde. Det er en realistisk og meget intens ungdomsroman, der handler om at navigere i den her sorg, og den her måde, hvor hun flygter rundt og møder tilfældige mennesker, underbygger den her stemning af den her virkelighedsflugt og håndtering af den her sorg, som hun prøver at gennemleve. Næste bog fortæller om er den her, der hedder Det ulovlige drab på Daniel Brown, af en forfatter, der hedder Marta Bessini. Her møder vi den 15-årige Marcus, der ser sin far blive skudt af en politibetjent på åben gade i London. Sagen bliver bagefter defineret fra politiets side som selvforsvar. Marcus og hans mors verden bliver fuldstændig vendt på hovedet og knust, og senere finder Marcus ud af, at hans far faktisk var under mistanke for terrorisme og salg af pot. Dog er Marcus overbevist om, at hans far er uskyldig og prøver at få fat på en dommer, der kan hjælpe ham med at få hans fars eftermæle renset. Det er et rigtig godt indspark til den her debat omkring Black Lives Matters. Næste bog jeg fortæller om er denne her, der hedder Født til det her af Alice Oseman. Og her møder vi Angel. Hun er superfan af et boyband, der hedder The Ark, og endelig skal hun til koncert og til meet and greet i London. Jimmy, han er en tredjedel af det her band, der hedder The Ark, og han er blevet sådan outet lidt som transdreng, og han lyder virkelig voldsom af angst. Skæbnen vil så endelig, at den her superfan Angel skal møde sit idol Jimmy, og hvad gør man nu, når man møder noget af det, man er allermest bange for, en superfan? Og hvad gør man så, når man møder sit idol, som slet ikke lever op til det, man egentlig havde forestillet sig? Forfatteren Alice Oseman formår virkelig at være solidarisk både over for Angel og for Jimmy, så det er en virkelig velskrevet og relevant bog. Og det er jo også hende Alice Oseman, der har skrevet den her graphic novel, der hedder Heartstopper. Sidst jeg vil fortælle om er den her, der hedder 3, 2, 1. Olivia er perfekt af Kimi Timruth, der handler om de her 3 piger. Og det er anden del af serien 3, 2, 1, og her der møder vi Olivia, som hun er klassens populæreste pige, og hun kommer sammen med klassens mest lækreste dreng. Og efter at 2 piger bodyshamer Olivia på en dansetur til Barcelona, så bliver Olivia usikker på sig selv. Og da ham her, Jonathan, slår op med Olivia, så vælter hendes perfekte verden. Serien tager aktuelle temaer op som slutshaming, bodyshaming, fotodeling, online flirts og den her perfekthedskultur. Men den har også fokus på venskaber og kærlighed og relationer, og hvor svært det er at ture og finde sig selv og være sårbar. Det er en virkelig turbulent og spændende serie om det her spirende ungdomsliv. God læselyst.